Hej, jeg hedder Dennis Badrodan Serinci, og jeg er redaktør på den dansk-kurdiske netavis Jiyan.dk. Jeg har sammen med en folketingskandidat, nemlig Lars Aslan Rasmussen fra Socialdemokraterne, lige været nede i Istanbul for at besøge de sultestrejkende kurdiske fanger i de tyrkiske fængsler. For tiden er der flere hundrede, måske tusinder af kurder i de tyrkiske fængsler, som har startet en sultestrejkeprotest mod Tyrkiets undertrykkelse af det kurdiske folk. De kræver ret til at tale deres eget sprog i folkeskolen, ved undervisningen, foran domstolen, og så kræver de, at man ophæver isolationen mod politiske fanger i de tyrkiske fængsler. Det var sådan, at mig og Lars Aslan Rasmussen tog derned her i søndags for at sætte fokus på de her sultestrejkende og for at besøge dem. Vi boede hos en familie, hvis bror har siddet i tyrkisk fængsel i 17 år, anklaget for separatisme. Han er en af dem, som er sultestrækker. Han nægter simpelthen at indtage føde i protest mod statens behandling af det kurdiske folk. Det var en tur, som gjorde stort indtryk på os. Vi havde møder med Lægeforeningen, som fortalte om de sundhedsmæssige risici ved at sultestrække. Han fortalte, at man får svært ved at vende tilbage til en almindelig spiserytme, når først man har sultestrækket. Man får problemer med hørelsen og at kunne se osv. osv. Og så var han også bekymret over, at lærerne ikke fik adgang til de sultestrækkende. Ved de to foregående sultestrækker i 1996 og 2000, der havde lærerne fået adgang til de sultestrækker, men ikke denne gang. Han fortalte også, at man ikke kunne sammenligne denne sultestrække med de foregående sultestrækker i 96 og 2000, fordi denne gang er det meget omfattende. Det er mindst 700-800 sultestrækkende i 70 forskellige fængsler i Tyrkiet. Til trods for vores ansøgning til det tyrkiske justitsministerium om at besøge disse sultestrækkende, der nægtede justitsministeriet også adgang til navngivende kurdiske fanger med den ene begrundelse, nemlig at vores ansøgning om at besøge den og den fange er blevet fundet upassende. Hvorfor det var upassende, det fik vi ikke at vide. Vi fik bare at vide, at det var upassende. Og det kommer lidt bag på os, for sådan vil man aldrig afvise folk i f.eks. Danmark. Man vil give dem en begrundelse. Men til trods for, at vi ikke fik mødt de her navngivende fanger, så ved vi alligevel, at det faktum, at vi overhovedet har været der, har været en kæmpe opmuntring for dem. Det er en opmuntring for dem at vide, at der kom nogen helt fra Danmark for at bakke op om dem. Og alle de pårørende, vi mødte, mødre og lignende til de her sultestrækninger, de var meget glade for at se nogen helt fra Danmark. Deres håb var, at vi skulle gøre et eller andet. Vi fik mødt en række internationale og tyrkiske medier med under vores besøg i Istanbul. BBC og en række tyrkiske lokale aviser. Og det er også vores håb, at de danske medier også vil begynde at skrive lidt mere om det. For sjovt nok har de danske medier været meget tavse i forhold til denne sultestrække. Man har i årevis kritiseret kurdernes kamp i Tyrkiet og sagt, at kurderne i stedet for at kæmpe med våben, så bør de kæmpe på fredelig vis. Man kan sige, at denne sultestrække er fredeligt, men der er ikke nogen vestlig støtte end dækning af sultestrækken. Og det er det, kurderne ønsker, at der skal komme.